For cirka 7-8 timer siden optog vi en video, hvor jeg spiste is til natmad, og vi har ikke sovet siden. Jeg har været vågen hele natten, næsten hele natten, på grund af at min datter var syg. Så ja, det går heldigvis bedre, så det er lækkert. Men lige nu er jeg lidt træt, men så tænkte jeg, okay, vi kan lige tage en is først. Jeg skal lige fikse noget vasketøj lige om lidt. Jeg skal lige putte noget vasketøj i en tørretumleren. Jeg har et hårdt liv, guttersprog. Vi skal putte ting i en tørretumleren. Det er meget hårdt. Men nu spiser vi den her is, vi skal også på løb, hvor mine ben er ved at falde af, men jeg er fandme træt. Gutters, vi rammer træthed. Men ved du, hvad vi også rammer? Der var en magnum i kæften, baby. Okay, det er ikke magnum. Det er en wannabe magnum, ikke? Det er en lavpris magnum, ikke? Men altså, ved du, hvad vi rammer? 8 dage til FIFA, baby. 8 fucking dage, hun mand. Hvad fanden er vi? Jeg blev der masser af videoer her på kanalen. Må man sige, at der er nogen kanaler, vi ikke oplever meget på, altså. Ja, det er sådan, man er. Det er sådan, det er jo. Nogen kan godt lige oplever en video. Sådan en video om ugen. Fuldt redigeret og så videre. Det er jeg ikke interesse i. Jeg er ikke interesse i at lære og redigere. Det siger mig ikke rigtig noget. Jeg er mere til at lære. Mere til at streame, ikke? Streame i stedet for. Jeg er mere til. Så er det også det, vi bruger tiden på. 8 dage tilbage til FIFA. Shit, shit, shit. Kun 8 dage, du. Prøv at overveje det. 8 dage. 8 dage! Så det er en skid. Ja, så her. Jeg kommer til at tage for god kort og pisse kort. Så jeg har 8 dage for dig, og det er fucking meget mennesker. 8 dage for dig. 8 dage, baby. 8 dage tilbage. Så er vi der. Og man kan også mange videoer. Så får man i hvert fald på Drakkes kanal. Må man sige. Der mangler ikke... Der mangler ikke, hvad hedder det? Der mangler ikke... Der mangler ikke nogen videoer, må man sige. Så jeg ved ikke, om jeg skal gå i seng nu. Skal jeg lige være sove en time eller alt andet måske? Eller holde den kørende? Man bliver lidt træt. Jeg er stadig godt træt indtil nogen. Lige pludselig røg med i trætheden. Nej, det ved jeg sgu ikke lige med. Det er så vigtigt. Det her, det er en utrolig intelligent video. Med fed content, next level. Virkelig content, hvor vi dykker ned i nogle helt syge emner, hvor vi snakker om, vi aldrig snakker om før på grenen. Der er jo FIFA jo, hvilket vi aldrig snakker om før. Jeg har ikke snakket om FIFA de sidste måneder og to. Der er ikke snakket om FIFA, jo. Har jeg det? Altså, der er 8 dage tilbage, til vi fucking er der. Så sidder vi fandme med spillere. Ej, de sidder ude. Hvor er det sygt, der sidder ude. Nej, det er helt sygt. Det er helt, jeg kan slet ikke. Fuck, hvor er det vildt, mand. Fuck, hvor er det vildt. Prøv lige at overveje. Ej, hvor er det sygt, mand. Hvor er det sygt. Ja. Nu skal vi bage med. Faktisk ikke så god den her lille magnum her, faktisk. Jeg har faktisk ikke anbefalet. 8 dage tilbage, baby. Og 13 dage tilbage. 13 dage tilbage. Før at FIFA kommer ud på early access. For der, EA Play er jo den 22. her om 8 dage, der er EA Play om 8 dage, hvor vi skal ind og connecte Early Access to, eller ikke Early, hvor EA Play måske kan køre den siger 10 timer 10 timer på PlayStation 5 versionen, og så 10 timer på PlayStation 4 versionen. Er det så det samme ultimate hold? Ja, det må det så være. Det er det samme ultimate hold. Ja, det er det. Så det er bare, den eneste forskel er bare, om du har PlayStation 5 features med. Det må det være, for det spiller Pro Club også. Ja, det må det være 100%. Så det er 20 timer på samme hold. Det er varmt, og så skal vi load masser af points, så vi er klar til webappen, og så kommer det fulde spil ud den 27. om 13 dage. Der var lige noget ekstra chokolade inde i kæften. Godt, vi er der som alt før. Mit navn, det er Danmarks lækkerste hår. Hej!